til Jonas. De har skabt morgen, ikke? Nu er Jonas. Jonas, hvad vil du gøre nu? Hvad vil du gøre nu? Det kan du ikke, Jonas. Du er der nu, Jonas. Jonas, hvad vil du gøre? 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 Så nu skal vi se for, han tager den der. Kom så, Jonas, så er det kun dig. Jonas, kom så. Kom så, Jonas.